Produktion Malik og Jens Chili Challenge med gæstevært Nikolaj Hede. Kamera og alt udstyr sponsoreret af Meisen. Ja, så er Malik og Jens igen klar, og i dag har vi en gæst med. Nikolaj. Hej. Det er mig, der er gæst. Helt gammel der gæst, nej. Vi vil prøve lidt det her, vi går lidt med på moden. Vi er lidt medfølge her. Vi vil spise nogle af de stærkeste chili, der er i... Uno habanero. I verden, ja. En habanero. Og det er en grøntsag, så vi skyller dem lige. Starter godt. Klip. Og klip. Skal vi prøve at fortælle udfordringen? Ja. Bare lige til info, så har vi en liter mælk, faktisk. Nærmere 2 liter mælk, og så har vi lige en tredje liter mælk ude i køleskabet. I tilfælde af Jens, han skulle falde om. Ja. Fordi hver gang Jens han får... Hver gang Jens får noget stærkt, og så har han det ikke så godt. Nej, og vi skal nu lige sige, at hvis at vi en af os drikker mælk inden 7,5 minutter, vi tager tid, så er der en straf, og den straf, det er et shot kulør. Og hvis en af os rejser os fra stolen på noget tidspunkt, eller rejser os op, fordi vi ikke kan klare smerten mere, så er det også et shot kulør, og det er i hele videoen. Ja, og så når vi har spist vores chili, så vil vi prøve at synge Se den lille kattekilling. Når vi lige har fået den ned. I tristen, ja selvfølgelig. Den skal lige være. I tristen. Den skal lige have lov til at gå ned, og så skal den lige virke. Og så vil vi give jer Se den lille kattekilling. Måske lave noget lyrics, der kan køre hernede, så kan I synge med. Det finder vi lige ud af, om vi kan få sådan noget på. Okay, er vi klar? Men vi siger skål. Okay, vi starter til 3. Skål. Og jeg har lige kløgt mig på kinden, hold kæft. 3, 2, 1, nu! Tryk den hurtigt. Tid sekunder gået. Ja, jeg piver allerede. Jeg har faktisk prøvet en, der må være, det er ikke engang fucking løgn. Jesus, fuck dig. Hvorfor? Jeg plejer at have sådan en vild reaktion. Wow! Hold kæft, det er godt. Er I klar? 3. Jeg tager bassen. Jeg tager lys. 1, 2, 1, nå. Det snorer, som om der, jeg ved ikke, det er sådan om der bare... 4 minutter, drenge. Det er helt, det er sådan om, jeg står med sådan en med en præpareret sten med sådan noget... helt ansigtet, det kilder. Jeg behøver egentlig ikke mælk. Jo. Jeg har, nu har jeg et glas her, som jeg lige stiller herovre, fordi... Hvor igen, skal vi se, hvem der kan holde længst ud med? Så vil jeg vil bare gerne fortælle lidt om, det er ikke særlig ondt, om smerten. Jeg vil sige, jeg skar chilierne, ikke? Ja. Og nu har jeg kløbt mig selv i ansigtet et par gange. Og hold kæft, det gør ondt. Altså, så vil jeg fortælle videre. Alt snorerne væk. Jeg havde selvfølgelig... Den virkelig snor. Altså, jeg fik chilierne på hænderne, da jeg skulle tage den op. Og så får man det der cyanid, som er det, der gør stærkt. Jeg tror, det hedder cyanid. Og så kløb jeg mig i øjnene, fordi jeg græd. Og hvis der er nogen af jer, der tænker, at det vil jeg gerne prøve, så vil jeg gerne melde jer til Psykisk Institut, fordi det er kraften blevet rumst til nogensinde. Og så have et glas klar. Nej, det er ikke klar.
Nå, Jens og Malik, vi takker af herfra. Der er ikke nogen af os, der rejser sig. Vi får Nicolaj til at køre hele vejen. Nicolaj, han kører sig hen og slukker kameraet, så ingen af os har rejst os. Ja, så der er ikke noget, så jeg nej, jeg gør det ikke the nu. The end is near. Jeg gør det ikke nu. Jeg fik ikke nogen credit der. The death. Nicolaj Hede. Kontakter mig. Nå, bare lige hurtigt. Opsummering. Mig og Jens, vi klarede den. Vel lige, Kendrick Mælk. Bare fordi de drikker mælk, når optagelsen er slut. I'm not afraid.